Druk er blevet en meget populær ting blandt unge. Det har taget overhånd, og på mange gymnasier drikker eleverne i hverdagene. Ifølge min mening har det taget kæmpe overhånd, men nu vil vi høre de unge ad. Hvad hedder du? Oscar. Drikker du alkohol? Ja, det gør jeg. Hvad gør alkohol ved dig? Det gør mange forskellige ting. Det giver mig en god alkoholdealer for eksempel til tider, og sådan der. Så bliver det lidt underligt til tider og gør dumme ting. Men altså mest alkoholdealeren, det er nok det største problem. Drikker du alkohol dagen før skole? Nogle gange, ikke rigtigt. Jeg prøver at lade være. Hvad er dit navn? Mit navn er Mathias Skubsmidt. Drikker du alkohol? Nej, det går jeg ikke på. Hvad gør alkohol ved dig? Det ved jeg ikke. Jeg har aldrig prøvet, jeg har aldrig drukket. Du finder på at drikke dagen, inden du skulle i skole. Ja, det gør jeg faktisk tit. Hver morgen, inden jeg går i skole, tager jeg et shot Jäger til min cornflakes. Dette er Mathias dagen inden skole. Dette er Mathias på vej til skole. Hvad hedder du? Mit navn det er Carsten Weinrud. Drikker du alkohol? Ja, jeg drikker alkohol. Hvad gør alkohol ved dig? Alkohol, det gør ligesom et eller andet sted, jeg finder linket mellem mennesker og Gud. Det er lidt, så hvis du tænker på, at vi mennesker, vi ved jo ikke rigtigt, hvor vi er fra. Men. Og et eller andet sted, så hvis du tænker på Gud som et spøgelse, og du så har noget alkohol, så alkohol, det er ligesom det, der gør, at du kan se spøgelset. Og når du ser spøgelset, så har du ligesom linket mellem mand og menneske. Så kort sagt, så gør alkohol, det gør man nok pædofil. Kunne du finde på at drikke dagen inden skole? Ja, det tror jeg godt, jeg kunne. Ja, det tror jeg godt. Bøsser meget alkohol. Drikker du alkohol? Ja, undskyld, må jeg lige få det. Ja, selvfølgelig. Vi har spurgt en ekspert på emnet, nemlig vores fantastiske, smukke og lækre lærer Claus, om hans mening til alkohol på skolen. Hvad er dit navn? Jeg hedder Claus. Hvad synes du om alkohol og skolen? Passer det sammen, eller hvad synes du? Jeg synes, man skal have lov til at drikke en øl, for det gør man jo. Men nogle gange går det over i det, synes jeg. Hvad med for eksempel de unge, som tager i byen om torsdagen og drikker sig helt i hegnet? Hvad synes du om det? Det synes jeg er en meget dårlig idé. Og man skal også tænke på, at når man er ved 16 og 18 år, så udvikler ens hjerne sig stadig. Så hvis det er, at man drikker for meget alkohol, så udlægger man faktisk nogle af udviklingsstadierne i hjernen. Kan du mærke på elever, der har været ude i byen dagen inden skole, hvordan de er i forhold til de andre, som ikke har været der? Jeg ved ikke, om jeg præcis kan mærke, om de elever, som er meget trætte og meget ukoncentrerede, har været ude. Det kan jeg jo ikke vide noget om. Men der er der nogen om fredagen, der virker som om, at det var en mandag. Ja. Hvor de virker meget sure og trætte. Og det synes jeg er en dårlig stil. Så det gør du? Jo, jeg tror.